Og i USA, der er det over 50% af alle biologer, som fornægter Darwins lære. Hvor mange af dem, som er imod evolution i dag, også det er faktisk advokater og andre folk, som er vant til logisk tænkning. Og det starter godt, og så hver gang, så taber den information. Vi har ulven. Ulven har mere information, og så taber den, bliver præget af ulven og dingoen og tilbage til hunde. Så er nogen, de siger, jamen ny information, det kommer igennem mutation. Nu prøver en mutation, og det skaber ikke en ny information. Og hver gang der sker en mutation, så er der aldrig en forøgelse af information. Hvorfor kommer de ikke med nogle gode eksempler? Nogle eksempler, hvor det virkelig bliver skabt information? Fordi det kan de ikke. Der er noget, som her Cablon-eksplosion, jeg skal ikke komme så meget ind på det, hvor i laget Cablon, der finder man fuldt udviklet dyr. Og ifølge fossiler, så ser det ud, som om man finder alle dyrene fuldt udviklet, og så går det faktisk ned ad bakke, som om der er arter, der uddør. Men ifølge Darwins lære, så burde det gå op ad bakke. Man starter med en masse forskellige variationer, som udvikler sig mere og mere. Så hvis vi kigger på fossilerne, så beviser det også, hvad Bibelen siger helt fra begyndelsen. Og både videnskab ændrer sig hele tiden. Videnskabsfolk de siger, det her, sådan her er det. De kommer med nogle gåseøjne beviser. Men hvor alle de beviser, som var for 10 år siden, de faldt til jorden en efter en.